siden jeg for næsten 2 år siden anskaffede mig det her, der har der været en del forskellige opdateringer. Og blandt andet deres sim. Der er både en lerduebane, men der er også en, hvor der er forskellige vildt. Der er der kommet mulighed for forskellige geværer og forskellige sigter. Der er kommet duer, ænder, fasaner, ræv, som du kan skyde med haglgevær. Og så til rifle er der kommet mange flere arter også. Plus at deres landskabet, animationen, er blevet meget mere realistisk, hvor deres sim-udgave, det var sådan en træningssimulator. Den er blevet meget mere realistisk at se på. Så nu har jeg lige sat en lille video sammen til jer her, blandt andet med nogle af de nye opdateringer, der har været på banerne og sådan noget. Og hvis der er nogen, der overvejer at investere i det her, altså de få 1000 kroner, som det her koster, i forhold til bruge ammunition og tid på skydebanen, altså mange, vi har også lidt af en køretur i os, men bare ammunitionen og leje af banen til løbende vildt, løber altså også ret hurtigt op. Det er simpelthen en super god måde at få trænet på. Fordi kommer ud på skydebanen og skal skyde til løbende vildt, så er det ofte en fast afstand, så er det måske 50 meter, og så kan du så har du tre forskellige hastigheder, de kan løbe fra side til side. Her der har du mulighed for at træne dem, hvor de kommer skrå forfra, skrå bagfra, på forskellige afstande, forskellige hastigheder. Det gør det selvfølgelig også sværere, men det er meget mere realistisk.
Altså, det bliver ved med at være en super god måde at få trænet sin skydning på, når først man har investeret i det. Hvis man har sådan en ukulele sæt i forvejen, så er det kun selve kolben og aftrækkermekanismen her, som man køber. Og så selvfølgelig, så følger der nogle af spillene, nogle af banerne følger med, så kan man selv gå ud og købe endnu flere. Altså det er virkelig en god træning, og man kan se hvor du rammer forkert. Om du er for langt bagved, for langt foran, eller hvad. Og det kan du ikke ude på lerduebanen. Hvis du står ude på lerduebanen, og så du ved bare, det var en forbier. Nogle gange har man fornemmelse af, at jeg kom ikke lige langt nok foran, men andre gange var jeg sgu ikke sikker på, hvad var det lige der skete. Var jeg under, var jeg over? Og det kan du se med det her. Der viser den tydeligt, når jeg er, der kom jeg sgu for langt bagved. Den kom hurtigere, end jeg regnede med. Og du får en fornemmelse af, hvor langt skal du egentlig foran på de forskellige afstande.